lover, at I lader som om I ikke har hørt den før. Er det okay? Fordi jeg skulle lidt nederen. Det er ligesom at sætte en samvittighed til nogen, der har hørt den før. Altså for mange år siden, så spillede det dengang eksisterende George Michael Jam til en masse fester ude på Kælder Dirch, på Park Café og Pumpehuset. Og nu spørger jeg lige jer, hvor mange af jer har været til en af de koncerter på Kælder Dirch, Park Café eller Pumpehuset? Ja, vi bliver jo ældre med tiden, så det vil jeg da frafald. Okay, men det er fair nok. Jeg tænker, vi har vist sig. Jeg synes, vi skal tage et billede af det her, fordi at, det kan godt være, at det kun går ned ad bakke herfra. Det er sgu ikke. Men altså, dengang, der var der nogen, der mødte hinanden, og jeg kunne godt se, at jeg stod og holdt øje med det. Til sidst så holdt jeg op med at holde øje med, hvem der tungesnærede med hinanden, fordi der var med gang i den på dansegulvet. Nu er jeg afsløret. Jeg der stod derude og havde den der. Og der var nogen, der blev så glade for hinanden, at de også friede til hinanden, og så blev de gift. Og så gik der nogle år, og så har de sådan en jubilæumsdag, sølvbryllup eller kobberbryllup eller noget. Og så blev vi inviteret til at komme og spille til en af de der fester som en overraskelse for bruden. Og inden vi starter, og inden til går fra, så kommer verden og siger, Rasmus, lov mig lige en ting, jeg vil gerne give dig dem her, men du skal love mig, at du skal tage dem på mindst én gang, når du er ude at spille. Hver gang får du den. Så hvis de kan huske billedet på Olderpladen, kan I huske billedet på Olderpladen? Der er der et billede med George Michael, hvor han har sådan briller på. Og det er den her. Ja, jeg har dem kun på her, for jeg kan ikke se en skid ud af dem. Jeg er også blevet skammel, så jeg kan ikke læse teksten af dem på, så jeg er nødt til at vælge et nummer, jeg kan. Og sidste gang jeg spillede på, jeg kommer til at tage dem på ude på de andre. Men det springer jeg også over nu. Jeg tror, de fleste af os kan relatere til det med briller, og hvor gør jeg af dem. Jeg tror, gider du holde? Jeg tør ikke helt, undskyld, men vi må gerne bagefter måske. Okay, vent lidt. Nej, okay. Men er I klar til at opleve og mærke lidt George Michael? Og hvis nogen af jer poster på Insta eller Face eller whatever, så er det hermed dokumenteret, at jeg overholder aftalen, at jeg har dem på mindst én gang. Her kommer et nummer, som jeg håber, I kan lide. Just human nature. Back to nature. So my